Hej. Mit navn det er Connie Fris Holst. Jeg har flere gange tænkt på, at jeg skulle lave et foredrag om alt det, jeg oplevede tilbage i 2017, og den enorme bunke materiale, som jeg fik indsamlet. Alt sammen noget, som til at begynde med dannede baggrund for min semibiografiske biografiske roman Forført af en Det var et par vilde måneder, mens det hele stod på, men det blev faktisk mere vildt bagefter. Normalt så researcher jeg rigtig meget, før jeg begynder at skrive en roman, men jeg foretager også en del research undervejs. Hovedparten af det her foredrag, det foregår faktisk efter jeg skrev Forført af en svindler. Der åbnede sig en helt ny verden for mig, og havde nogen fortalt mig om, hvordan disse svindler de opererer, inden jeg gik i gang med min research, så ville jeg have grinet af dem og rystet på hovedet. Men nogle gange så overgår virkeligheden bare fantasien, og det må man sige, at den i allerhøjeste grad gjorde for mit vedkommende i det her tilfælde. Først så lad mig lige slå fast, at det er ikke kun naive, blonde, single kvinder, der falder i kløerne på svindlere eller online svindlere. Og jeg må indrømme, at jeg bliver en lille bitte smule træt af at høre, man skal godt nok være naiv, hvis man falder for den slags, eller det vil aldrig kunne ske for mig. Eller også, svindlere ved jo, at ensomme kvinder er lettere at manipulere. Det er arrogant at sige sådan, for alle kan blive snydt og bedraget. Prøv lige at se på de her tre gutter. Fortæl mig, om det er naive, blonde, single kvinder, de har bedraget. Nej, vel? Det er top erhvervsfolk, og det er virksomheder, der er blevet manipuleret, snydt og bedraget. Fordi det er nemlig det, den her slags mennesker er så vanvittigt dygtige til at manipulere andre. Og der er ikke nogen større forskel på de her tre mænd, og så de romance-scammers, som opererer online øh, på verdensplan. Og så alligevel er der, men det vender jeg tilbage til lidt senere. Men skal vi ikke starte med begyndelsen? Jeg er lige nødt til at komme ind på, den her person, som jeg mødte. Men altså mit første møde med sådan en professionel svindler, som jo også er ham, der danner baggrund for, for bogen for før en svindler. Sæt dig godt til rette, snup eventuelt en kop kaffe og spids øre, fordi det, jeg skal fortælle dig nu, det er både underholdende, det er farveligt, det er vildt, det er skørt, det er vanvittigt. Portrætter, som jeg har brugt i dette foredrag, er for de flestes vedkommende anonymiseret men en og det er det simpelthen fordi, at det i langt de fleste tilfælde drejer sig om stjålne profilfotos øh, af helt almindelige mænd, som overhovedet ikke har noget med svindel at gøre. I august 2017, der møder jeg helt tilfældigt Danny Travis i et online forum. Og han virker til at være en super sød, super flink fyr, venlig og høflig og meget mistænksom der er så mange svindlere online, skrev han til mig. Og det var virkelig et klogt træk, han lige tog der, fordi han kommer sådan set i forkøbet. Det var rigtig, rigtig smart. Nå, men han bad mig faktisk om at bekræfte min e-mailadresse, fordi han ville være sikker på, at jeg var den, jeg udgav mig for at være. Så det gjorde jeg selvfølgelig, men det blev ikke med min almindelige mail. Jeg havde sådan en intedsigende gmail fordi jeg stoler heller ikke på folk, Møde online. Så jeg bekræftede min identitet med den. Men jeg tænkte, wow, jeg havde ikke lige set den der komme. Og her bagefter, der har jeg flere gange tænkt, at han kunne se Men det tror pokker, fordi da jeg efterfølgende begynder at efterforske ham, så finder jeg faktisk ud af, at han har levet af det her. I hvert fald siden 2009. Altså han har levet af at svinde. Og jeg fandt også ud af, at han havde, flere alias end Danny Travis. Nå, vi skal lige tilbage på sporet igen. Vi mailer sammen nogle dage, og det var hyggeligt nok. Øhm, hans historie, den var, at han var 47 år. Han var uddannet civilingeniør og havde eget firma. Han øh, havde også noget import øh, af nogle entreprenørmaskiner og sådan noget. Hans far var irsk, og hans mor var dansk. Og han var født og opvokset i USA, og så havde de rejst rundt i verden med hans fars arbejde. Da jeg støder på ham, der er han i Aalborg, hvor han er sammen med nogle andre virksomheder. Og de deltager i sådan en udbudsrunde om noget brobyggeri i Nepal. Og han håber selvfølgelig på, at han får den her, det her bud, men... Det betyder så også, at hvis han gør, så skal han rejse fra Danmark i cirka 6 uger ind til byggeriet og er godt i gang, og så skal han så rejse derud sådan en gang ved 14. dag eller sådan noget. Nå, fint nok, tænkte jeg. Øhm, der går et par dage, og så skriver han til mig, at han havde vundet det her bud, og han skulle rejse til Nepal allerede dagen efter. Og så får jeg hans mobilnummer. Og så foreslår han så, at vi går over til at bruge WhatsApp i stedet for mail. Alt er sådan set i sin skønste orden. Øh, han spurgte, om han skulle ringe til mig, når han var ankommet på det der sted i Nepal. Og det var sådan et afsidesområde, et remote area. Men der var wifi på hotellet, så det var slet ikke noget problem at holde kontakten. Og jeg sagde, det kunne han da godt. Så han ringede, da han var nået frem. Han havde, inden han rejste, fortalt mig nogenlunde, hvor tid han ville være der. Og det var så også det tidspunkt, han ringede på dagen efter. Sød fyr. Virkelig sød. Og han virkede også ordentligt, sådan hvis I forstår, hvad jeg mener. Og det blev faktisk til, at han ringede til mig, sådan når det var muligt. Det kunne for eksempel være, når jeg havde fri fra arbejde. Så talte vi i telefonen, mens jeg sad på vej hjem i bussen. Han ringede som regel også lige og sagde godnat, inden jeg gik i seng. Øhm, Danny han holdt altid sine aftaler, og er der noget, jeg værdsætter hos folk, så er det, at jeg kan regne med dem, og at en aftale er en aftale. Så der skruede han lige lidt point der. Vores korrespondence den udviklede sig, og han fortalte, at hans kone og søn var døde i en trafikulykke fem år tidligere. Han fortalte også om sin opvækst, om sin skolegang og uddannelse og alle sådan nogle ting. Og som sagt, så ringede han næsten hver dag. Så jeg vil sige, der opstod en eller anden form for connection. Øhm, han flirtede, og det var sådan set fint nok. Øhm, nu er det ikke et ondt ord om amerikaner, men de kan godt virke sådan en lille smule overdrevne i forhold til os heroppe i det kolde nord. Øhm, for eksempel, hvis to, der ikke har set hinanden et stykke tid, de mødes på gaden. Så kan det godt, på mig i hvert fald, virke overdrevet. Det bliver sådan, åh, de er helt oppe at køre. Øhm, Indimellem så blev hans fløjten måske lige en tand for meget efter min smag. Sådan er vi så forskellige. Han var stadigvæk høflig og ordentlig og alt det her. Og respekteret også, når jeg sagde nogle ting til ham. Så en aften, så spørger han, om han må se mit yndlingsrum i min lejlighed. Tja, hvorfor ikke, tænkte jeg. Så jeg sendte ham bare et foto af en del af min stue. Og så spørger han, om jeg vil se, hvordan han bor i San Diego i Kalifornien. Og så tænkte jeg, det vil jeg da gerne. Og der må jeg nok tilstå, der blev jeg måske en lille smule chokeret eller overrasket. Jeg tabte kæben. Der var også fotos inden fra hans hus. Og jeg kunne ligesom forstå, at vi tilhørte nok ikke samme samfundsklasse. Det fik vi så en lille diskussion om, så fortæller han mig, så, at han skal til møde med de nepalesiske myndigheder, fordi han skal hyre en masse arbejdskraft ind. Så det skal han så have sådan en tilladelse til. Og han ringede og fortalte, at inden han skulle til møde, og så skrev han så øh, noget tid efter, at han har været til mødet, øh, hvor han så har fået godkendt, og han har fået det her certifikat. Og jeg tænkte bare, hold da op, det må jeg nok lige sige. Men så var der alligevel sådan en lille stemme i, der sagde, du er simpelthen nødt til at undersøge det her. Altså, kan det være sandt? Så det gjorde jeg. Og jeg forstod det op, og jeg grænskede det nøje, og jeg fik en god, dygtig ven til at grænske det endnu en gang, men ingen af os kunne simpelthen se, at der skulle være fusket med det her. Datoen for underskriften på certifikatet, den 4. september 2017, det stemte også, for det var den det var dags dato, så det var den dag, han sagde, at han, at han skulle til det her møde. Og som I kan se, så fremgår det så også, at han skal have 710.000 euro for sit arbejde. Hvem sender et skærmprint af sin bankkonto til en person, man aldrig har mødt? Det gør den type svindler, som Danny tilhørte. Jeg fandt jo senere ud af, at det er meget normalt, at de gør de her ting. Øhm fordi det er, sådan et, det er et led i den her øh, øh, fase, hvor de opbygger tillid med deres ofre. Så det er en, simpelthen en del af taktikken. Øh, men det ligger bare langt fra den måde, vi danskere er på. Øh, nu tænker jeg med at dele sådan nogle ting. Jo, men øh, man føder simpelthen sit offer med forskellig dokumentation over et stykke tid. Og så... Øh, på et tidspunkt så føler vedkommende sig overbevist om, at den person, man har kontakt med, er, ægte nok. Og jeg må indrømme, at jeg var der lidt overvældet, og så var jeg pænt meget forundret over, at han sendte den slags til mig. Og han sagde, at det udelukkende var, fordi han stolede 100% på mig, og fordi han vidste, at penge ingen betydning havde for mig. Det her skabbrint, det blev også forstørret op pænt meget og grænsket meget grundigt af andre end mig selv. I den fane her, der hedder Accounts Overview, der kan man se hans fulde navn, og man kan se firmanavn, og man kan også se klokkslittet for sidste login. Det er alt sammen meget professionelt lavet. Beløbet på de her 1330-350 dollars, jeg har ikke lige regnet på det, men jeg tænker, om det er så de her euro, der er omregnet til dollars, det kan godt være jeg fik som sagt et par mandlige venner til at kigge på det her skærmprint også, og de kunne heller ikke se, at der skulle være fusket med det. Så det er virkelig dygtigt lavet. Og dygtigt, det må man sige, at det var, for han havde ringet ganske få minutter før og sagt, at han ville sende mig noget. Noget, som var følsomt. Heller ikke på det tidspunkt var der faktisk nogen grund til at mistænke ham for at lyve. Men alligevel, der var noget spøjst. Nå, men vi havde sådan set aftalt, at vi skulle skype, mens han var i Nepal, og han øh, skulle vise mig øh, brobyggeriet, hvordan det skred frem, han skulle vise mig, hvordan han boede og alle de her ting, og det blev bare aldrig til noget. Fordi samme dag, som han sender mig det her skærmprint af bankkontoen, der insisterer jeg på, at vi skal skype. Men der sker simpelthen det vanvittigt uheldige, at han taber sin telefon, og skærmens smadrer. Og det er bare noget rigtig, rigtig, undskyld mig, pis. Og jeg siger til ham, ja, det var da godt nok uheldigt. Og så foreslår jeg ham, at han så bare kan bruge telefonens bageste kamera. Det faldt på ingen måde i god jord. Og han blev mopset. Og jeg tænkte, det var lige godt på os. Og det var nok også lige præcis der, at jeg tænkte, at der, der er altså noget her, der overhovedet ikke er, som det skal være. Jeg havde bare sådan en mavefornemmelse. Så ringer han mig op, fordi telefonen kan godt ringe, og vi diskuterer, og jeg gad ikke at snakke med ham, og jeg afbrød opkaldet, og så ringede han igen og skilt ud, og jeg lagde på igen og sagde bare til mig, at der var dårlig forbindelse. Dagen efter så var han blevet god igen, og så sender han mig så det her billede af brobyggeriet, og nu er jeg ikke. Google billedet, så jeg aner ikke, hvor i verden det er fra, men jeg tænker, det er Neppe fra Nepal. Men efter det her, så begynder jeg at gå lidt til ham, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg synes, der var nogle ting, som klingede hult, og det skal så også lige siges, at lige præcis på det her tidspunkt også, der får jeg en notifikation på min telefon fra TV2-nyhederne. Og det er politiet, der advarer mod romance scammers. Og det er jo simpelthen, bare, det er jo simpelthen så pudsigt, at det lige lander her på det tidspunkt. Og få timer efter, for at det ikke skal være løgn, så ser jeg aftenshowet på DR1. Og der har gået hjælp mig et interview med Amanda Kastrup, som har premiere næste dag på filmen En fremmed flytter ind. Nu er der så nogen måske, der tænker, åh, oh, er det ikke den der film med Julia Roberts? Nej, det beklager jeg. Den hedder altså i seng med fjenden, men det var et godt bud. Her der er traileren, eller en teaser til en fremmed flyder Jeg hedder Amanda Castro. Det her det er min historie. Jeg kender ikke Janni. Hun skriver til mig for at spørge, om vi er i familie sammen, fordi vi har det samme efternavn. Og så er det, at hun begynder på alt med hendes fætter. Hun ville rigtig gerne have, at, at jeg skulle finde sammen med Kasper. Amanda? Ja, hej. Jeg ringer fra Nordea. Amanda, hvor godt kender du egentlig ham, Kasper? I filmen En fremmed flytter ind, der spiller Amanda sig selv, og det er skuespilleren Esben Dalgaard Andersen, der spiller Kasper Riberholm. Og jo, det er ham, jeg viste sammen med Thorsen og Bakker i starten. Du husker måske også historien, der var i landets aviser og på tv, dengang Kasper Riberholm ville redde Slagelse håndboldklub fra konkurs. Han har rigtig, rigtig mange svindel og bedrageriser på samvittigheden, og han har også holdt den gående i hvert fald siden 2004. Lige indtil han blev anholdt i Malaga i 2018 og fik en dom på tre års fængsel. Nå, det her det handler ikke om Kasper. Det er blot for at illustrere, at der er rigtig mange, der bliver manipuleret med. Også folk i erhvervslivet. Tilbage til Danny Travis. Jeg skulle jo begynde et sted, så jeg googlede tre af de fotos, som han havde sendt til mig, for at se, om det kan pote. Mange gange vil man kunne se billedets metadata, men der var desværre ikke gevinst. Jeg blev ved med at punke ham for, at han stadig ikke havde bevist, at han var den, som han udgav sig for. Og det var så der i kampens hede, at han var så dum at sende mig et billede af sit pas. Og så havde han skrevet den her tekst. My whole life. Ja, goddag. Det var sikkert det, han i sidste instans normalt tog i brug, når han skulle lokke penge ud af kvinder. Det, det som skulle være hans bevis for, at han var den, han udgav sig for at være. Igen så havde han gjort regning uden vært, for han kunne nok ikke have fået, fået kontakt med nogen mere handlekræftig og mistroisk end mig. Så jeg satte mig for også at undersøge hans pas, og jeg havde bare aldrig prøvet den slags før, så jeg vidste ikke helt, hvordan jeg skulle gribe det an. Men igen, så øh, tog jeg Google som hjælp og googlede fake US passport. Og jeg valgte at få billedresultaterne vist. Og vupti så som et af de allerførste fotos, så dukkede vores ven Michael Ronald Rice op. Han var den første mand i rækken af fotos til højre for Michelle Obama, sjovt nok. Og derfor så valgte jeg at klikke på ham for at se, hvad der stod på hans pas. Jeg kiggede også på det pas, så jeg havde fået af Danny, og jeg kunne ved første øjekast ikke se, umiddelbart se, at der var noget galt. Det var så lige et til, at jeg sammenlignede pasnummeret på Michael Ronald Rice's pas, og så Dennis' Og her blev det så for alt for interessant, for det viste sig jo, at de havde præcis samme pasnummer 43, 12 76, 122. Og ikke nok med det. Hele den maskinlæsbare tekst. Den var også ens. Det var godt nok mærkeligt. Så jeg valgte at skrive til den amerikanske ambassade på Facebook. Øhm, der er min. Min, mit forspørgsel her, og der gik jo nogle timer før de svarede, og jeg var utålmodig, så jeg prøvede mig frem på nettet øh, imens, og jeg endte så på en officiel side for de amerikanske myndigheder, øh, altså de amerikanske pasmyndigheder, og jeg fandt efter noget tid en mailadresse, og så sendte jeg en høflig forspørgsel. Allerede en halv time efter, så modtog jeg svar hvor de skrev, at de desværre ikke kunne besvare den slags, via en usikker mailkonto, som min gmail måtte betragtes at være. Øh, I stedet for så kunne jeg ringe på et nummer, som var angivet i mailen, og det gjorde jeg så. Og jeg var så opsat på at opklare det her, om ikke andet så for at få vidshed for, om han var den, han udgav sig for at være, eller om han ikke var. Fordi selvom jeg var i tvivl, og jeg var mistroisk, så var jeg heller ikke helt sikker på min mavefornemmelse stadigvæk. Fordi jeg havde bare den der tanke, tænk nu, hvis han var ægte nok, og tænk hvis jeg mistænkte ham for noget, som, som ikke passede. Jeg ringede som sagt til San Francisco, og jeg talte med en meget sød medarbejder, øh, men hun måtte jo ikke give mig den slags personfølsomme oplysninger i telefonen. Selvom det var mig, der ville give hende nogle oplysninger, fordi jeg ville sådan set bare øh, oplyse det her pasnummer. Og så kunne hun bare svare ja eller nej. Jeg konfronterede så Danny med igen, hvad er et scannet, scannet pas værdi. Altså man kan ikke bruge det som bevis. Øh, og det blev han virkelig, virkelig stødt og sur over. Så det ender med, at han i effekt øh, siger, øh, så ring dog til de amerikanske pasmyndigheder. Hvor til jeg så svarer, om det har jeg allerede gjort. Hvad har du? Råbte han i telefonen. Du er simpelthen utrolig. Jamen han, han var virkelig gal. Jeg fortalte ham så ikke, at jeg så også havde kontaktet den nepalesiske ambassade, for at høre om det certifikat han havde sendt mig, om det var forfalsket. Dem hørte jeg så desværre aldrig fra, men jeg er sikker på, at det, det har det jo været. Så... Men nu var der ikke nogen tvivl i min sind. Jeg var 100% sikker på, at Danny Travis han var fake, at han var en skammer, og på et eller andet tidspunkt, så ville han forsøge at lense mig for penge. Så jeg satte mig for, at jeg ville afsløre ham, inden at vi kom dertil. Så jeg gik i gang med at undersøge hans e-mails, og det var simpelthen på baggrund af, at når jeg ville lave den kæmpestore afsløring for ham, så ville jeg bare have, jeg ville have dokumentation for alt. Øh, det telefonnummer, han havde givet mig, øh, det hørte til i Atlanta i USA. Og der skulle jeg så også betale for at få de helt nøjagtige oplysninger om navn og adresse, øh, ligesom man kan, hvis man går på kraks herhjemme. Øh, men igen, det ville jeg ikke bruge penge på. Det var nok for mig at vide, at han var amerikaner, hvilket jeg heller ikke havde været i tvivl om, når vi talte i telefon. Men jeg havde stadigvæk et behov for at finde ud af, om han rigtig, rent faktisk opholdt sig i Nepal. Så det var ligesom for at få elimineret den der sidste rest af noget. Så jeg søgte lidt på nettet for at finde ud af, hvordan jeg kunne aflæse tidsforskellen mellem ham og mig i hans mails. Og som det fremgår her, fordi man kan gå ind på, på sin, man kan åbne sin gmail, og så kan man faktisk, så kan man udvide den her rulleliste, som man kan se, vis oprindeligt, og der, der indeholder en masse data. Som det fremgår her, så er tidsforskellen syv timer. Det passer så ved USA, det passer ikke med Nepal. Og der er rigtig, rigtig mange data, som du kan se her så er det der er masse tal alt muligt uh, IT uh, som også almindelig dødelig ikke uh, kan aflæse men jeg fandt i hvert fald hans uh, IP-adresse i det her som jeg så også slog op og det passede også med at han sad i Atlanta i USA nu jeg var i gang alligevel, så vil jeg lige grænske det her skærmprint af hans bankkonto en sidste gang. Fordi der var nogle åbne faner, og de så faktisk lidt interessant ud. Jeg satte mig for at simpelthen slå dem op en efter en. Og den første, de første det var noget, noget gmail et eller andet. Men så kommer der den her Absa Bank, og så gå hvad det er for noget. Og det viste sig så som, at det var en sydafrikansk bank. Og hvorfor skulle han have penge stående der, kan man spørge sig selv om. Nå, men nu var jeg i hvert fald noget, jeg var noget så langt i min øh, research og mit detektivarbejde, så jeg tænkte, det var en søndag, og jeg havde været ude at gå en lang tur, og tænkte, nu, nu, får han simpelthen hele, hele svineriet smidt i hovedet. Og her er så vores sidste mailkorrespondence, fordi hans WhatsApp, den gik sørme også ned, så han ikke kunne bruge den. Øv, øv. Så vi måtte tilbage til at bruge mail. Jeg konfronterer ham så med, at på ham, Michael Ronald Rice's falske pas, der står der, at det udløber den 4. september i 2017. Og det er så også det, der står i den maskinlæsbare linje på Dannis pas. Men længere op i passet, der står der, at det udløber den 4. september 2020. Så de to datoer på hans pas, de passer ikke sammen. Så endnu en fejl, hvor han så siger, hvad, hvad drejer det her så om? Og så hvor jeg svarer, jamen, hvad sød at sige til mig, at det der, at du sendte det pas, det var bare for sjov for ellers så forstår jeg ingenting. Og så svarer han så bare, jeg har jo sagt til dig, at jeg ved ingenting om det andet pas. Alt jeg ved er, at mit pas, det er korrekt. Og så lad være med at spørge om de dumme spørgsmål, eller stille mig dumme spørgsmål. Og det sidste, jeg så svarer, det er jo så ok, og det er den aller sidste korrespondence, vi har. Så den slutter simpelthen der. Og gudskelov for det. Man siger, at når en dør lukkes, så åbnes en ny. Jeg er født nysgerrig og stedig, så jeg vil undersøge det her fænomen lidt mere til bunds. Det blev nærmest en form for besættelse for mig at finde ud af, hvor udbredt fænomenet var og stadig er, og hvordan disse romance de opererer. Jeg afskyr det, de gør, for det er så lavt og grimt og uetisk. Men indrømmet, jeg var også i en eller anden forstand fascineret. Det er meget grundige forarbejde, der gør det muligt at køre svindlen helt igennem, fordi det jo i sidste ende udelukkende handler om at få penge ud af offerne. Inden jeg fortsætter, så vil jeg lige fortælle nogle facts omkring romance scammers, som de fleste ikke kender til. Kender du det engelske ord grooming? Normalt så anvendes det i forbindelse med voksne, der begår overgreb på børn, men grooming, det er præcis det samme, der sker i forhold til romance scammers. De opbygger et tillidsforhold med deres ofre over tid. Mange gange så kan der gå helt op til et år, før de begynder at bede om penge. Og i løbet af den tid, der har de formået at få ofre til at føle sig helt tryg. For det kan godt være, at ofre til at begynde med er skeptisk, men jo længere tid der går, hvor der ikke bliver nævnt et ord om penge, jo mere sikker bliver offeret, når den dag så kommer, for det gør den, hvor svindlerne skal op med en eller anden sindssyg historie om død og ødelæggelse og sygdom og har behov for økonomisk hjælp, så er offret faktisk nået til den konklusion, at det må være sandt. Fordi hvis det var en svindler, så havde han eller hun jo bedt om penge for lang tid siden. Men det er sådan, de opererer, og fordi det kan tage meget, meget lang tid så har de altid flere kontakter på samme tid, så de løbende får penge ind på kontoen. Skal du lige have fyldt kaffekoppen igen? Der har været en del programmer på tv om svindlere inden for alle mulige kategorier. Du har måske set programmer, hvor håndværkere får forudbetalt arbejde for så aldrig at dukke op og, gøre, og færdiggøre projektet. Eller nogen, der udgiver sig for at være læge uden at have en medicinsk baggrund. Der svindles alt. I foråret 2017, der sendte DR3 en serie, som hedder Mit liv er stjålet, og det er en programserie om identitetsteori på nettet. Journalist Sisse Sejer Nørgaard bestemmer sig for at gå på opdagelse i den mindre fede side af vores liv på de sociale medier. Udsendelserne de er tilgængelige på DR.dk indtil september 2022, hvis du skulle have din interesse. I afsnit 3 i sæson 1, der interviewer Sisse Dan Racklin, og til det, de, der ikke lige ved, hvem han er, så er han en dansk diskjockey samt uh, tv- og radiovært. Og han fortæller om, at han har fået stjålet billeder på sin Facebook-profil, billeder, som er blevet misbrugt på blandt andet Facebook, men også på LinkedIn. Prøv at se klippet her. Hold nu, yes. Der, der, der. Jeg bliver ked af det, når der nu popper konkrete historier op med kvinder, som er blevet snydt. Det er på LinkedIn. Arbejder på Exxon Mobile. Det, du gør, det er simpelthen bare at lede på et af de billeder, som der bliver brugt rigtig meget. Ikke? Og når det så dukker op i en søgning, så kan man se... Hold nu Yes. Der, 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 der. Og det, det er bare det ene billede. Det ja. er bare det ene billede. Og John Defata, og han øh, bruger også, altså det er jo nogle populære billeder, ikke. Han bruger fjollet billeder simpelthen. Ja. Altså ja. han har lagt det her billede op for tre dage siden. Okay. Han er altså super aktiv. Og han har altså indtil for nylig brugt et profilbillede af en hæng. Og så øh, hvad han så dig i stedet for? Det kan du jo så tage som en kan du. Men øh, derudover er det jo selvfølgelig ikke særlig fedt. Men der er i hvert fald rigtig mange, der, der har liket hans ting. Det er i hvert fald udelukkende piger, ikke? Han, jo. Øh, eller kvinder? Det er jo helt sindssygt. Så har vi Brian Lucas, det der billede af et af, af, af klassikerne, ikke? Ja. Hvordan er det? Jamen altså, jeg bryder mig så meget af, at Pippi deltager, og det, det er jo lige så meget, fordi det er selvforskyldt, fordi det skal jo være en at være mere stringent på omkring den der billeddeling, hvor hun, hvor hun er med. Og nu vi taler om misbrugte billeder, så begyndte det vildeste eventyr, da jeg oprettede en Tinder-profil i håbet om at blive matchet med nogle af de her svindlere. Og det vrimlede med dem, ligesom der gør på alle sociale medier. Også på LinkedIn. Men på Tinder, der stødte jeg rent faktisk på Dan Rackling, som så hed Jacob og boede i USA. Min falske tinder den indeholdt et billede af mig, som et rigtigt billede af mig, og ellers kun en lille smule tekst skrevet på dansk. Jeg havde ikke nævnt noget om, hvad jeg søgte. Faktisk så havde jeg skrevet forsvindende lidt profiltekst. Men i mange af mine chats, der svarede jeg, at jeg var journalist og var i gang med at researche til en artikel i en stor dansk avis omkring romance scammers. Nogle svindlere, de slettede mig i samme sekund, som de havde læst min besked, fordi de blev bange, vil jeg tro. Andre de tog det som en udfordring og har fortalt mig, hvad de selv havde oplevet af svindel på nettet. Men jeg skal love for, at der var bid på Tinder. På tre uger fik jeg mere end 30 af de her svindler i nettet. Ja, du hørte rigtigt. Og nu tænker du måske, hvordan kunne jeg vide, at alle de her profiler de var falske? det lærte jeg simpelthen at spotte i løbet af et par dage. Fordi der var nogle helt karakteristiske træk, der gik igen. For det første så var alle, jeg blev matchet med, de var enten ingeniør, det er så en ekstremt populær uddannelse, skulle jeg hilse at sige, eller også så var de udstationerede soldater eller læger. Jeg havde for eksempel et par soldater, som var udstationeret på den amerikanske ambassade på Østerbro, og vi kan prøve at tage eksemplet med Edward. Hvordan kunne jeg være sikker på, at han var en falsk profil? Jamen, det skinnede tydeligt igennem, da han fortalte, at han ikke bare kunne få, få lov at gå uden for ambassaden, når han havde fri, men skulle ansøge om det, og det kunne bare ikke lige lade sig gøre. Det var meget, meget besværligt. Han skulle trods alt være der i tre år. Jeg nævnte så for ham, at jeg synes, det var lidt mærkeligt, fordi... Rufus Gifford, som var øh, ambassadør øh, i Danmark, og det var lige på det tidspunkt, hvor at der var et skift, men han havde kunnet færdes frit omkring i, i København og resten af landet, øh, men han, Edward, som menig soldat, han kunne ikke få lov at gå uden for ambassadeområdet. Desuden var der lige blevet valgt en ny ambassadør, Carla Sands, og jeg spurgte Edward lidt tricky, hvornår ham, den nye ambassadør, skulle tiltræde. Og han gik selvfølgelig i fælden, for han vidste jo ikke, at det var en kvindelig ambassadør, der øh, skulle indsættes. Edward han blev hurtigt træt af mine øh, meget kritiske spørgsmål, så øh, han slettede mig selvfølgelig. Men inden han slettede mig, der nåede han faktisk at svare på, hvad den tatovering, han havde på maven, hvad den forestillede. Så der lærte jeg lige noget nyt den dag. Fordi jeg fik så ekstremt mange svindler i nettet, så gjorde jeg heldigvis det, at jeg hver eneste gang gemte skærmprint af vores chats, deres profiler. Så jeg lavede et arkiv i OneNote for at holde styr på alle mine mænd. Og det viste sig at være en rigtig god idé. Fordi jeg opdagede, at der var flere profiler, der indeholdt samme tekst. Det vil sige, at man stjal billeder online, oprettede forskellige profiler, men brugte den samme tekst, hvilket er jo dumt, men øh, Og jeg fandt hurtigt ud af, at der var en øh, profil, øh, som kaldte sig Kurt Ryan, skråstreg Sam, så, og så profilen Richard, og de brugte den samme tekst i forhold til deres oprindelse, deres uddannelse, hvad de lavede i Danmark og så videre. Fordi det viser jo også, at øh, rigtig mange af de her ingeniører, øh, de var i Danmark, Forvirringen den bliver større og større, fordi Richards besked den mindede mistænkelig meget om en besked, jeg havde modtaget fra en anden mand, nemlig Kurt Ryan. Og det hed så, at de begge de var flyttet tilbage til Danmark, og de kiggede begge efter lejlighed i København for at kunne fortsætte med research på KU. Og de håbede begge på at kunne opnå et patent. Og det var bare meget usandsynligt, at to helt vidt forskellige personer skriver nøjagtigt det samme, og er i Danmark af den samme årsag. Så var der Scott slash Jason. Jeg anbefalede ham faktisk at bruge OneNote, så han kunne holde styr på alle sine karakterer, da han risikerede at løbe på andre end mig, som opdagede hans forskellige profiler med samme foto. Det faldt sjovt nok, så heller ikke i god jord, og han slettet mig med det samme. Her er historien om Kurt Ryan. Svindleren bag denne profil, han tog det lige til det næste niveau, og han spygte i mit hoved i, i hvert fald i et par måneder. Altså ikke døgnes 24 timer selvfølgelig, men vi nåede at matche 3 fire gange på Tinder, hvor han hver gang lige pludselig slettede mig. Men jo, han gjorde mig nysgerrig, fordi hans skam, det var bare en anelse mere raffineret end de andres. Her ser I den side, som jeg oprettede i OneNote med detaljerne, som jeg noterede om ham undervejs. Jeg nåede også at tale i telefon med ham her, og jeg ved med 100% sikkerhed, at han sad i Lagos i Nigeria. Til trods for det, så talte han et glimrende britisk engelsk med en anelse tysk accent. Forklaring følger om ikke så længe. Han var både kultiveret og mega sympatisk at tale med. Det blev så kun til en samtale, for jeg var ikke interesseret i at skulle opretholde kontakt med ham. Jeg skulle bare afsløre hans skam. Det, der skete lige efter, at vores telefonsamtale den, den var slut, det skulle simpelthen give mig hovedbrud det næste lange stykke tid. Vi ringede sammen på WhatsApp, og lige da vi havde lagt på, så sender han mig den her besked, hvor der er et link til virksomheden, hvor han er ansat som ingeniør. Og det var jo ligesom for at dokumentere, at han var ægte. Jeg havde ikke bedt om det, men det var på hans egen opfordring. Okay, tænkte jeg, det må jeg lige kigge på. Og jeg skal love for, at han var godt nok en belæst herre. På det her tidspunkt, så ved jeg ikke, at han også optræder som Richard, og guderne vil vide, hvor mange andre. Richard, det var ham, hvor jeg viste tidligere, at der var ens profiltekst på to profiler. Nå, men jeg tjekker som sagt den her hjemmeside ud, og under fanen Leadership Team, der var jo et meget fint billede af ham, og jeg må da tilstå, at jeg blev da lidt imponeret, og tvivlede også lidt på, om jeg havde gjort ham uret ved at antage, at han var en svindler, fordi det så, det så meget ægte ud. Men det ændrede sig drastisk allerede næste morgen, som var en lørdag. Dagen før, der havde jeg nemlig åbnet linket i WhatsApp på min telefon. Og lørdag morgen, der sad jeg ved min computer, og så tænkte jeg, jeg vil lige tjekke siden ud en gang mere. Og jeg måtte gnide mig i øjnene og lukke siden ned og åbne den igen, men lige lidt hjalp det. Fordi billedet af Kurt Ryan var nu af en helt anden mand. Og der var ikke noget at tage fejl af. Det var ikke samme person. Hvad i alverden foregik der? Og hvorfor var det forskelligt i forhold til, om jeg åbnede på min telefon eller på computeren? Det har jeg aldrig nogensinde fundet ud af. Nå, men der var ikke så meget at sige, end at han havde hacket firmaets hjemmeside og så sat sit eget billede ind. Og som en god borger, så skrev jeg en mail til firmaet Coastland i USA, og satte nogle skærmprint ind og forklarede sagens sammenhæng. Og jeg hørte ingenting fra dem. Og efter noget tid, så tænkte jeg, at det kunne måske være, at min mail den var landet i svindlerens indbakke. Det ved jeg ikke. Og jeg kunne simpelthen ikke knække koden og finde ud af, hvad det helt præcist var, han havde gjort. Og der gik et par måneder, hvor min gode ven også hjalp mig med at undersøge det mobilnummer, som Kurt Ryan havde givet mig. Han havde fortalt mig, at han var i Esbjerg og tømme sin mors lejlighed efter hun var død. Og her, der kan du så se, at mobilnummeret det rent faktisk er i Esbjerg. Er det ikke vildt? Svindlerne de forbereder sig helt ned til mindste detalje, så de kan dokumentere over for offrene, at de er ægte nok. Og det er det, der fascinerer mig. Og jeg undskyld udtrykket, der gik et par måneder, hvor jeg ikke hørte noget som helst fra profilen Kurt Ryan, men så pludselig en dag, så dukkede han op igen. Og jeg skrev til ham, alle gode gange tre, kan vide, om du sletter mig denne gang. Hvor til han så svarede, at han havde haft problemer med sin Tinder-konto. <laughs> Og der gik kun ganske få minutter, så slettede han mig igen. Men inden det skete, så nåede jeg at gøre en betydningsfuld opdagelse. Det vender jeg tilbage til. Efter den her sidste gang, det her sidste møde, så fik jeg fornyet energi til en gang for alle at løse problemet med den der website, Coastlands website. Og jeg kopierede telefonnummeret fra den falske side ind i det der er, altså de amerikanske white pages, som svarer til de gule sider herhjemme. Og her er resultatet. Coastland Civil Engineering og jeg åbnede deres website, som til forveksling lignede den falske. Der var dog bare den lille forskel, at de havde opdateret deres side, hvorimod den falske side ikke var blevet opdateret længe. Nu kontaktede jeg dem så igen dengang på den korrekte mailadresse og forklarede hele sagens sammenhæng. Jeg hørte ikke noget fra dem, men en halvanden uge efter så fandtes den falske side ikke længere. Nu er det jo ikke kun mænd, der svindler. Der findes både mandlige og kvindelige svindlere. Så hvad det angår, der er mænden altså ikke alene om det. I mange tilfælde, hvor der for eksempel ikke er telefonkontakt, men udelukkende skriftlig korrespondence, der sidder der ofte mænd bag skærmen. Jeg lovede tidligere at komme ind på den lille forskel, der er mellem almindelige svindlere, for eksempel leasing af biler, håndværkere osv., og så de her romance scammers. Romance scammers, de opererer både som selvstændigt erhvervsdrivende, og ja, det kan man rent faktisk godt kalde det, fordi de har det som levevej, og de kan operere som svindlere i adskillige år. Ligesom Danny Travis, eller hvad vi nu skal kalde ham. Andre, tro det eller ej, de sidder i åbne kontorlandskaber. De er ansat til og er en del af et kæmpe netværk. Ofte så ser man, at de opererer i afrikanske lande og i Asien, men de kan faktisk også arbejde på tværs af verden i en, sådan en slags organisation. Og det lyder helt vildt, ikke? Men det er ikke desto mindre sandt. Og det var nogle af de ting, som jeg opdagede undervejs i det her, og som bare rystede mig, altså det var så omfattende. Jeg lovede også at uddybe, hvordan Kurt Ryan kunne tale perfekt britisk-engelsk med lidt tysk accent. De fleste af os har, hvis vi, øh, eller når vi taler engelsk, accent ud fra det land, vi kommer fra. Så jeg kunne for eksempel spørge dig, hvis du nu talte med en afrikaner, vil du så ikke kunne høre, at han kom fra et afrikansk land? Det skulle man tro. Men prøv at høre her. De her svindlere, de lærer sprog. De lærer at tale engelsk med svensk accent, eller engelsk med tysk accent. De lærer at tale britisk engelsk eller amerikansk, you name it. Derfor er det så utrolig svært for at forstå for os helt almindelige lovlydige borgere. Men det er så tilrettelagt og organiseret og ekstremt manipulerende. Så hvis man får kontakt med en svinder, som påstår, at moren er svensk og faren er britisk, men han selv er vokset op i USA, så taler han amerikansk med lidt svensk accent. Når de sidder i de her kontorlandskaber, så deles de ofte om deres ofre. De skal jo også selv sove osv., så, så er det fint, at der er en anden, der kan tage over. Man opdager det nogle gange, når et spørgsmål bliver gentaget fordi så er der en, der har overtaget og ikke er opmærksom på, at det har hans forgænger faktisk allerede spurgt om. Og når man, som jeg, har haft kontakt med rigtig mange svindlere, så lærer man hurtigt at lure dem af, og de bliver stik tosset, når man konfronterer dem med det. En gav mig for eksempel hans telefonnummer, og det slog jeg straks op. Det viste sig at være et nigeriansk telefonnummer. Og da jeg konfronterede ham med det, så sagde han, at, at det var fordi, han havde arbejdet i Nigeria, og han havde ikke fået et amerikansk telefonnummer, efter at han vendte retur til USA. Så, ja. Med hensyn til Danny Travis, så fandt jeg ud af, at han i hvert fald har været i gang siden 2009, og man må formode, at det har været en indbringende forretning, siden han stadig var i gang i 2017. Der findes flere online communities, hvor man samler og deler informationer om scammers. Det ene, som jeg meldte mig ind i, var mailskammers.com. Hvis man googler mailskammers, så popper der bare en masse op her. Og her er så selve sitet, som man skal være logget ind på for at kunne se noget. Jeg har et skærmprint fra den gang, jeg var medlem. Og her kan I så se, at Richard dukker han op igen, som havde samme profiltekst som Kurt Ryan, er listet her med hans forskellige aliaser, hvilket telefonnummer han anvender, hvilke mailadresse osv. Så konklusionen er, at Kurt Ryan sidder i Lagos i Nigeria, og han har kopieret et amerikansk website, mens han til synligheden optræder med forskellige profiler. Nogle af de beskeder, som Danny Travis han sendte mig, de virkede præfabrikeret på en eller anden måde. Så en dag så tog jeg noget af teksten i en besked, han havde sendt mig, og indsat den i søgefeltet på Google. Jeg tog den her tekst. I guess you truly know who I am too. Og jeg havde ikke været helt gal på den. For teksten, den var blevet brugt adskillige gange. Der kom søgeresultater op som det her. Og på mailscamers.com, der fandt jeg så også ud af, hvilke profiler han havde anvendt og måske stadigvæk brugte. Her der kan man så se, at der er han så, øh, der er det samme tekst som for, for Thomas Thomas Anderson, og øh, jeg har highlightet to øh, to linjer her i, i hans profiltekst. Og her der kan du se, at der er det samme tekst, det er kun landene der skiller dem med, så det er sikkert en og samme person som så bare ændrer navn og oprindelsesland. Og prøv nu at se her. Der advarer de mod vores allesammens Anders Samuelsen. Ja, han gik for at være en amerikansk inkemand. Jeg ved ikke, om han selv er klar over, at hans billeder har været stjålet, men der er rigtig mange kendte mennesker, der får misbrugt billeder fra sociale medier. Og det er ikke kun kendte mennesker, det er også helt almindelige mennesker som du og jeg. US Federal Trade Commission, der har jeg været inde og kigge, øh, og de laver så nogle rapporter over romance scams, og det er sindssygt tal, der bliver opereret under. Altså det er, her der kan man se sådan en øh, et diagram, og det er så fra det går fra 2015 og så til 2018 og der kan man se det antal der er rapporteret og så det totale tab af, af penge og i 2018 der er det 143 millioner dollars altså det er jo et svimlende beløb og man skal også huske på det er de færreste der rapporterer at de har været udsat for de her scams. fordi folk de skammer sig, de flover over det. Så det er kun toppen af isbjerget, der bliver rapporteret ind, og det gør det jo bare endnu mere uhyggeligt at tænke på. Der sker også mange dødsfald, selvmord på grund af det her, og det er simpelthen øh, i hvert fald for amerikaners vedkommende, ved jeg, fordi der har læst mig til. De. Øh, opgiver deres sygeforsikring, de tager lån i deres huse, de opsiger deres forsikringer, eller hvad hedder sådan noget, pensioner, for at sende penge til de her svindlere. Og når jeg selv tænker over det, altså hvordan pokker kan man finde på at gøre sådan noget? Men, men igen, de er blevet manipuleret over så lang tid. Så man skal ikke pege fingre af nogen, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig vildt. Øh, sådan en som øh, finder at begår han mistede jo 100 millioner kroner til Steinbakker for eksempel og det er ikke anderledes her altså det er en, en side af samme sag. Men Det er forfærdeligt at tænke på at folk de øh, er nødsaget til at tage deres eget liv fordi de er kommet så langt ud økonomisk. Det er virkelig skræmmende. I klippet med Dan Rakling, der søger Sisse på et af hans billeder for at se, om det bliver misbrugt på nettet. Det kan du også selv gøre. Og du kan gøre det ligesom jeg gør det her. Jeg linker til det her i beskrivelsen under videoen. Og du kan vælge både at uploade et billede, eller du kan vælge at trække det over fra din computer. Nu tager jeg bare lige et af mine egne billeder. Og der blev heldigvis ikke fundet andre. Bortset fra selvfølgelig der, hvor jeg selv har brugt dem. det er blandt andet på min YouTube-kanal. De stjålne billeder, som blev brugt, eller blev brugt til profilen Kurt Ryan... Ja, der fandt jeg faktisk ham, der af de her billeder. Svindleren havde desværre for ham selv lagt et foto op på Tinder i hans falske profil, hvor der nede i hjørnet var et lille tag. Og det er den betydningsfulde opdagelse, som jeg henviste til før. Jeg forstod billedet op, så jeg kunne se det her tag, og så googlede jeg det. Og Google, det er, Google er i sandhed ens ven i mange situationer. Søgeresultatet det viste, at billedet tilhørte en Juan Louis San Nicolás, som i 2017 var kåret som verdens mest sexede matematiklærer. Han var også livredder, er livredder på en strand i Spanien, og så en homoseksuel. Så jeg tænker, han er næppe ude efter kvindebekendtskaber på hverken Tinder eller andre steder. På mailscammers.com der advarer man mod at tage kontakt, hvis man finder den virkelige person bag stjålne billeder. Og det gør man af hensyn til vedkommende, som ingenting kan gøre for at stoppe det. Man risikerer bare at gøre mere skade end gavn. Men jeg stillede mig selv det spørgsmål, om jeg, om jeg ville vide det, hvis nogen opdagede, at mine billeder var blevet stjålet og brugt til svindel. Og så var det bare kort og godt. Ja, det ville jeg. Så jeg skrev en besked til Huang på Instagram, og han svarede få minutter efter. Jeg forklarede, hvad jeg havde opdaget, og han vidste det heldigvis i forvejen, så det kom ikke som noget chok. Han havde kontaktet Interpol, men de kunne intet stille op, da svindleren befandt sig i Lagos i Nigeria. Præcis det, jeg også selv var kommet frem til. Men han var virkelig, virkelig ked af, at hans billeder blev brugt til at svinde kvinder med, jeg foreslog ham så, at han kunne sætte vandmærke på sine billeder fremadrettet, fordi så var der ikke nogen, der gad at bruge dem. Men det er ikke kun i udlandet, at der sidder de her svindlere. Som jeg viste i starten, så er der jo også svindlere herhjemme. Og der er lavet nogle helt fantastisk spændende podcasts omkring danske svindlere. Og en enkelt norsk. Men hun huserede her i Danmark i flere år. Third Year har blandt andet udgivet Kvinden med den tunge kuffert, som altså netop handler om den førnævnte norske kvinde, den 61-årige Marie Malin Sten. Hun har så også 10 domme i henholdsvis Sverige og Norge. Og i 2018 der blev hun idømt halvandet års fængsel for 22 bedragerisager begået her i Danmark. Hun fik sin første bedrageridom helt tilbage i 92, så hun har altså været kørende i rigtig mange år. Og hvis du har mulighed for, at der er lyst til det, så synes jeg, at du skal høre den her podcast. Jeg linker til den i beskrivelsen under videoen, for den er sindssygt spændende. Altså det er nærmest til en film. Så er der en anden podcast på Third Ear, og den hedder I forhold med. Og det er så den her, der danner baggrund for filmen En fremmed flytter ind med Amanda Kastrup og Kasper Riberholm, som jeg har vist tidligere. Der ligger også en podcast, der hedder Kasper I. Holm sagen Det giver næsten sig selv. Han lovede jo at redde det konkursramte slagelse håndbold. Øh, han har fået lov at købe på Klods, og han fører sig frem som den gavmilde giver på værtshuse og diskoteker. Og med charme og champagne, der vinder han folk til sig, og stemningen er rigtig, rigtig god. Men når regningen den skal betales, eller den lovede investering skal falde, så er han bare væk. På det, der hedder Podimo, der findes podcasten, man kan aldrig vide. Og den handler om en anden af de store svindlere herhjemme. Manden med de mange navne, som blandt andet Mads Andersen, Thomas Andersen, Korea Tom, Mads Olesen, Mark Andersen, men hans rigtige navn er Thomas Andersen. Og han er i en periode på 23 år blevet idømt mere end 13 års fængsel. Blandt andet for dokumentfalsk og bedrageri. Men den 26. oktober 2017, der bliver han anholdt i Tyskland, hvor han er sigtet, det danske politi har sigtet ham for 166 forhold inden for svindel og bedrageri. Nu er vi nået til enden af det her foredrag. Jeg håber, at du har synes det har været lidt interessant. Jeg har i hvert fald synes det var meget spændende at dykke ned i det her fænomen med de her svindlere. Jeg vil sige tak, fordi du har fulgt med. Tak for denne gang.